Jeg vil give hende 10 stemmegafler ud af 10. Jeg hedder Marie Nørgaard. Jeg er stemmetræner, skuespiller og instruktør, og så er jeg indehaver af virksomheden Living Voice, som tilbyder stemmetræning til professionelle. Det er noget med at arbejde med retten til at stå her, mens man er på, og så eje det her rum og blive hørt. Og det vil også give jer en dybere kontakt til jer selv og så også jeres publikum. Og I vil helt sikkert opleve i dag, at jeres stemme har en helt anden overraskende kraft og nerve, som I måske ikke vidste, I havde. Og det er min store passion, som jeg brænder for. Det er at flytte andre mennesker med stemmen. Og via stemmetræning simpelthen få jer til at glæde jer over at stå her og nyde at være på. Vi arbejder med 4 stemmekvaliteter, og det er til at overskue, det er til at finde ud af. Der er en tone, der er et klaver, der er et menneske. Det er ikke særlig kompliceret. Det er nemt at efterligne, og det er nemt at mærke på sin egen krop, hvad der sker. Jeg hedder Thomas, og jeg arbejder i Novozymes. Min oplevelse af det er at finde ind til sig selv, og turde stå i sig selv, og ved at stå i sig selv, det må fremstå meget mere troværdigt, når man skal præsentere i forskellige sammenhæng. Det fede har været at høre min egen stemme have så mange flere toner, end jeg nogensinde havde troet. Jeg synes, jeg har flyttet mig meget. Jeg synes, jeg kan mærke, at min stemme den kan variere mere. Jeg kan bruge den mere. Merete er fantastisk. Merete har så smuk en stemme, og hun er så inspirerende at høre på. Hun fanger folk. At være eller ikke at være. Ja! Hun kan sit métier omkring, hvad stemmen har af potentiale, og hvordan man kan bruge den, og hvordan den kan bruges på en måde, så den passer til en selv. Det her kursus det har givet mig en god idé om, hvad jeg kan bruge min stemme til i forbindelse med præsentationer. Jeg giver Merete 5 stemmegafler, fordi hun er nærværende, krævende og kærlig understøttende. Mine vigtigste oplevelser i dag har været, at stemmen er så stor, og at den er forbundet med så mange forskellige rum i kroppen, som den er afhængig af at blive understøttet af. Løs snakke. Fint.